Så er det. Det ser også sjovt. The other right. Nå den mødes op på toppen. Okay, så, lige pludselig, ja, når vi lige pludselig er deroppe, så kommer de derop. Vi kører bare, til vi kommer derop. Det var fedt, det der. Ja. Det var en rigtig nedgang. Ja. Men den første, det drejede bare at skabte hårdt. Ja, det var sindssygt, man. Ja, jeg er lige bag dig. Jeg er lige bag dig. Jeg er lige bag dig. Jeg er ikke bag dig.